Omkring år 1025 lod kong Knud den Store opføre et borganlæg på bybakken i Aabenraa, omtrent hvor det gamle rådhus ligger i dag. Borgen havde til formål blandt andet at kontrollere al trafik fra fjorden til og fra Urnehoved tingsted. Borgen blev senere ødelagt af vendernes hærgen i år 1148. Og efterfølgende i samme århundrede blev Sankt Nikolaj Kirke opført. Voldgraven mistede sin betydning og blev med tiden fyldt op med alskens ting og sager. Men som nævnt i filmen Skipperkvarteret, opførte bisp Esbern af Slesvig i 1247 en borg kaldet Opnøråhus for enden af Vestergade ved Nybro og Nygade, og som kontrollerede al adgang fra landsiden i det dengang stort set kun var muligt at komme til byen fra vestlig retning, eller fra søvejen. Mod nord og syd var byen dengang omgivet af store vådområder. Opførelsen af Opnøråhus bragte fred til byen og førte til øget bebyggelse og handel. Grundet byens mange lerforekomster i bybakken, og som var let tilgængelige, var det naturligt, at mange pottemagere slog sig ned her øverst på bakken. Og deraf stammer navnet Store Pottergade og Lille Pottergade. Huset Storgade 2, der indtil 1949 lå på hjørnet af Store Pottergade og Storgade, er opført i 1600-tallet og er nok af de fleste kendt som Mutter Stalbums hus. Det var her Vilhelmina Stalbum drev sin lille slikbutik. Huset ligger i dag i den gamle by i Aarhus, hvor det blev genopført 1952 som et posthus. Vægterpladsen har sit navn efter vægterne, som boede i tre sammenbyggede boliger, såkaldte våninger, i et fælleshus, og som var et længehus i bindingsværk. Tækket med strå og bygget i 1600-tallet. Pladsen opstod i forbindelse med adgang til byens midte fra vest, samt en gammel kirkesti fra Koldstrup, hvor er jomfrugangen udgør den sidste synlige rest. Da
Der berettes om jomfrugangen, at det var stedet, hvor kvindelige beboere ofte fik forretningsmæssige besøg af byens bedre borgerskab, samt at der fra hus nummer 1A, også kaldet det blinde æsel, blev tilset, at erhvervet blev afviklet uden at pigerne led overlast. Persillegade har fået sit navn grundet sin beliggenhed, i det den oprindeligt førte direkte ud til mark- og engarealer. Som man sagde tidligere, uia persille, det vil sige ud i det grønne. Det nok mest kendte hus i Persillegade må være nummer 3B, hvor et skilt på huset fortæller, at her boede jomfru Fanny. Fanny var uægte barn af jæger ved godset Vitov i Mecklenburg, Friedrich Enger, og den ugifte syerske fra samme gods, Christine Maria Margareta Heise. Der opstod allerede i Fannys levetid en myte om, at hun var et førægteskabeligt barn af den senere Christian den 8. og hans forlovede prinsesse Charlotte Frederikke af Mecklenburg, Schwerin. At Fanny skulle have kongelige aner er med stor sikkerhed blevet tilbagevist af redaktør Morten Kamphøvener i 1964. Der er heller intet, der tyder på, som myten siger, at hun blev økonomisk støttet af hoffet i København. Men det vides, at hun i sine senere år af og til modtog penge fra en lokal velhaver, formentlig af rent filantropiske grunde. Kongelig byrd eller ikke? Det er dog stadig en god historie for blandt andet byens turistliv. Ligesom historien om toldbodens forbyttede tegninger, der jo heller ikke har hold i virkeligheden. Hvad disse ord bliver denne films sidste afslutningsreplik.